Hej så. Og nu skal vi lave en ny video, I kan se. Den her. Den her står lidt op. Vi har en masse. Jeg har en squeezy. 2 squeezy. Og det her, det er min yndlings squeezy. Og vi har den her ser lidt pivet, men det gør ikke så meget. Den er meget pæn. Den er meget lille. Ikke så meget lige små squeezy, men den her er lidt så. Vi har 3 squeezys i alt. Jeg kan bare lige lægge her. Og vi har 1 slim, 2 slim, 3 slim, 4 slim, 5 slim, 6 slim, 8 slim. Og jeg har kun købt 2 forskellige. Og den her har jeg købt i dag, og den her. Så i den her, der står der stadig pris på. Det så koster 29,5. Så er sådan den her slim i. Og den her, den sidder fast. Og det er bare lige meget, vi kan godt åbne låget. Så vi skal prøve at se, hvor meget slim der kan være i alt. Jeg blander selvfølgelig ikke det røde sammen med det grønne. Men vi ser, hvor meget der kan være af det røde i alt. Sådan. Okay. Og der er 5 dåser af de røde, men der er kun 3 faktisk. Og der burde rigtig være 3 af de her dåser, eller der er 3, fordi jeg har lige købt en, men der burde rigtig være 3 af de her dåser, og hvis man klemmer den godt ned, så kan det godt være, flere. Okay. Måske skulle jeg lige tage kameraet lidt tættere på. Der. Sådan der. Okay. Ej, seriøst, det må jeg huske lige YouTube. Yep. Stiller den lige igen. Nej, så prøv at se. Den faldt ikke. Det er bare godt. Jeg har meget slim. Jeg har lige købt den her dåse også i dag. Den koster også 29,5. Den er der bare lidt mere i, synes jeg bare. Okay. Dem her, der ikke er det røde slim. Det her, det er 1. Se størrelsen i forhold til min hånd. Det er noget lidt sjovt slim. Det her. Hvad hedder det nu? Jeg... Nå, det er bare noget, mor snakker med mor. Nå. Det er noget, min mor hun er sur på en eller anden. Det ved jeg ikke. Okay, så har vi 2 stykker. Eller faktisk er der flere, fordi jeg har proppet dem godt ned i. Okay, her der er der 3 stykker. Rigtig havde jeg kun så meget her. Men så har jeg købt den ny i dag. Det var den første, jeg tog frem faktisk. Okay. Må jeg så lige lave video? Okay. Det her, det er rigtig 5 dåser, mand. Den er... Og I tænker, jeg kan jo bare dele den op igen. Det er jo samme farve. Så rigtig, hvis jeg skal lave den i... Jeg kan jo lave... Og det er ikke lige så god stand som mine glas. Hvad for nogle? Det der, jeg købte, så jeg havde 2 af de her, det er ikke god stand. Jeg lægger lige alt det her lidt længere væk. Sådan der. Så alt langt væk. Dejligt langt væk. Så jeg kan lave den stor. Okay, her er det. Stor der. Det er min mor, der snakker til mig. I kan godt få en lille snake. Øj. Det var jo ikke meningen, at I skulle spise 2 gange om dagen, når I ikke er børn mere. Men altså okay. Jeg skal ikke have videre. Må jeg ikke larme på mig, jeg laver video? Den kan hoppe. Det kan den sgu. Egentlig rigtig stor. Ej.
Den lægger vi bare der. Så har vi det her slim. Musical.ly. Ja, whatever. Det var noget fra en fra min klasse, der har gjort noget. Følge mig på Musical.ly. Sjovt, jeg gjorde det, mens jeg lavede en video. Det er også flot. Det må jeg undskylde. Der. Så har vi det her, der er egentlig... Det ser ud til, der er... Men det her slim ser det ikke ud til. Det er meningen, at der ryger stykker ud og alt muligt. Så vi har lidt ude her. Ej. Dino, hen til mor. Hen til mor, Dino. Nå, det er bare min. Jeg elsker jer rigtig meget. Ej. Mor, det er ikke så godt slim, det her. Det er ikke sådan noget, der kan strækkes ud. Prøv at se. Det går i stykker med det samme næsten. Prøv at se. Og det koster 30 kroner for den lille kasse. Fanden er det for noget lort, mand? Og 15 kroner for den der cube, der står ud til højre og venstre. Skulle da godt forstå, at de sælger det, mand. Det er jo ubrugeligt. Fanden er det? Ej, det ryger fra hinanden. Det var skide dyrt, mand. Ej, det er ikke særlig godt. Det pakker jeg lige ned igen. Det var ikke så godt. Det kan også være, at du kan putte noget vand på det. Altså, hvis det er for hårdt i det, Ja. så tror jeg lidt vand. Nej! Ej, hvor lyder det? At der er også nogle slimer, der skal være mere faste i det. Hvad? Så nogle havde jeg som barn, hvor de fæs, når man puttede fingrene ned i dem. Ej, De skulle være så faste. Det var en anden type slime, som du ikke kunne bygge med. Så du kunne stikke fingrene ned i det og sådan noget. Det var sjovt. Ja, ej, der ryger alle mulige stykker op, når man... Det her, det kan jeg lige tage noget vand i bagefter. Men nu imens så er den lige... Øj! Nu skal jeg ikke lave den for stor. Ej! Det er også flot. Instagram. Nå, jeg siger bare, jeg har også Instagram nu. Jeg hedder Oliver Bjerring. Det var det, jeg hedder. Mor, prøv at se. Det her, det er jo noget, man sådan... Mor, se. Det her, det er sådan noget... Ja, det var det, vi havde med i går. Det er noget mere moderne. Slim. Da jeg var barn, så fik man det der tykke noget. Ej, men hvis der var meget, så kunne man... Mor, skal jeg se? Vent lidt, jeg skal lige prøve noget. Nej, det er flækket. Hold kæft, hvor er det tyndt, mand. Det er solgt for 20 kroner. Ej, det er sgu ikke så meget. Du kan også godt se, at jeg bruger flere penge, end jeg tjener. Det har aldrig været et godt regnskab. I starten gik det bedre. Det gjorde det. Så er den her... Men når jeg ikke kan sælge den der flotte taske til skide 300 kroner, så kan jeg ikke finde ud af det. Ej, mor, det der vand, ikke? Det er ikke så godt for slimen. Det der vand. Nu er den lavet sådan en her rund en. Sådan noget, der er helt størknet. Det bliver lidt størknet når. Okay, det her, det er 1 pakke. Og så tager vi 2 pakker. Rigtigt, det her, det er 3 pakker. Og så 4 pakker. Vi har lidt flere af de røde. Vi har 1 mere. Okay. Den har jeg så... Nej, den har jeg åbenbart ikke åbnet. Ej, jeg ved godt, nu vil videoen begyndt at blive lidt lang. Ej, det var også flot. Det var også meget tog af. Ej. Men jeg har gemt alt dit slime inde på dit værelse.
Jamen, jeg sidder med det lige nu. Jeg har hentet det. Men det er bare, vi holder det der, for far kan godt finde på at smide nogle ting ud. Ja. Så skal man være lidt kvik og have det væk fra ham. Ej. Jeg fik det af. Sådan der. Så fik jeg den. Ej, jeg elsker jo bare til fast i mig. Ej. Ej, det er helt rent. Når det er helt rent, ser det så pænt ud. Og så når det bliver brugt, bliver det helt mørkt. Ej, mor! Ej, det er så pænt, når det ikke er blevet brugt. Og prøv at se, der er lidt forskel. Prøv at se. Er du sindssyg? Der er lidt forskel, det kan I se. Ja. Her. Og Det skal man næsten være lidt nærig med, når det bliver så slidt. Og så her, der er det helt rent, fordi det er ikke blevet åbnet for. Se, nu kommer der lidt mere lyst her. Jeg har også mistet noget af den her. Den begynder at vare 12 minutter. Jeg skal have i hvert fald lavet den måske 12,5 minutter. Gider du trække det sidste stykke, for jeg har så meget krampe i mellemgulvet? Det kan jeg lige gøre bagefter videoen. Hov. Jeg lagde den bare ned, der sker noget. Han fandt jeg i morges. Sjov, ikke? Jamen, den her fik mig og Justin i svømmehallen. Nå. En livredder, den skulle de Så ikke må bruge. han få et par dykkerbriller af livredderen. Ja, Og kæft, mand, han sagde, at han får så mange ting. Han får kraftedeme ikke en skid. ja, han fik sådan nogle luksusstykkerbriller, men de var stadig ikke bedre end mine. Men de var rimelig gode. Men det var fordi, de havde lægget i glemkassen i flere måneder. Nå, men så... Så spreder vi det ud. Og så tager man os her og der. Og så... Ej, man kan slet ikke... Skal se, om man kan lave en boble. Ej, det er svært. Sådan her ser det ud, når det er lidt båret sammen. Nå, den putter vi bare tilbage. Ej. Og det her, det er til de grønne. Den her kan komme deri. Ej, der kan komme meget i. Ja, det var bare nogle af de ting, jeg havde. Så har vi den her. Jeg købte den i en terminalen i Ølstykke ved torvet, eller hvad det var. Stationstorvet. Loppeterminalen. Ja, Loppeterminalen station. Det ved jeg godt med. Stationstorvet. Stationstorvet eller sådan noget. Ej, jeg kan godt lide, der kommer nogen. Ej, Nå. vores salg, det er for sløvt, Oliver. Ja. Jeg bliver nødt til at sætte varerne ned. Det er fordi, jeg er for dyr. De lå tæt på hinanden. Nå, det var bare nogle af de ting, jeg havde. Squishy. Og sådan nogle ting. Og der kommer bare hele tiden noget fra Instagram, YouTube. Ej, ikke så meget fra YouTube. Så meget kommer der heller ikke fra YouTube. Nå, ja. Vi ses i næste video. Så ses.